fordi at... Ja, og ved du hvad? Jeg sad bare der, og ham der bag, han sidder og kigger på, og jeg sidder der og flækker og tænker, jeg forstår ikke, hvad griner han, mand? Jeg sidder bare, jeg har ikke opdaget, at jeg tastede, jeg sad på B-stationen, tastede B1 og B2, B1 og B2, men bare hvis man ringer til mig selv. Han sagde det,